en ny plade? Coming along. Det er sådan lidt C.V. Jørgensen tempo. Okay. Tell me you want the world and you're on fire. Jeg har altid været lidt af en kontrolfreak, okay? Altså du ved, lidt multi-instrumentalist. I just try to be superior. Måske skal jeg forklare, at det her det er faktisk min base. Så kan jeg sidde med en guitar her. Så sidder jeg og synger min sang, blablabla. Så prøver jeg at spille lidt tromme. Og herinde har vi bas og guitar. Det er vores planche, og der er, som man kan se, ikke et eneste kryds endnu. Eller også er det bare mig, der er nervøs. Men jeg føler faktisk, at vi er på vej til at have et eller andet, ikke det? Nå, det er fantastisk. Jeg synes, det groover helt vildt fedt lige nu.